Nul hokus pokus. Ren matematik. Nogle af Danmarks største sites er gået sammen i et nyt stærkt samarbejde, PPT Network. Som de første i landet tilbyder vi effektiv og målrettet annoncering med Predictive Behavioral Targeting. Gennem vores nye store netværk rammer du over halvdelen af Danmarks internetbefolkning. Samtidig ved du præcis på hvilke sites dine annoncer kommer på. Med PPT Network er det muligt at forudse brugerens netadfærd og købsinteresser, så du kan opnå optimal opmærksomhed og respons. Vi følger nemlig ikke kun brugernes adfærd, men spørger dem også om deres køn, alder og produktinteresser. Adfærd og data bliver logisk fortolket og gør, at vi kan associere brugeren med en bestemt målgruppe, som annonceringen målrettes ud fra. Vi har data på tusindvis af brugere, og der kommer flere til. Det vil sige, når en bruger dukker op på ekstrabladet.dk, dba.dk eller bilbasen.dk og klikker rundt på en bestemt måde, ved vi, hvilken gruppe brugeren tilhører og hvor det næste klik vil være. Det betyder, at brugeren på den næste side, han eller hun åbner, bliver eksponeret for en toprelevant annonce. Og ja, så betyder det også, at du undgår spild på dobbeltdækninger. Et eksempel kunne være Anna, som er 30 år og som interesserer sig for rejser. Med PPT Network kan vi med høj sandsynlighed forudsige, hvor hun klikker hen, og præsentere hende for budskaber og tilbud, der er relevante for Anna. Det sørger din målgruppebeskrivelse og PPT Network for. Du har forstået pointen, og vi ved, det virker. Det kan vi bevise med succesfulde cases fra f.eks. DFDS og Totalkredit. Nul hokus pokus. Ren matematik. Book et møde nu og få mere at vide.